aften alle sammen, og velkommen til Hyggehjørnet, hvor jeg, Lord The Christian, hygger mig med lidt emnesnak. I dag, mine damer og herrer, skal vi snakke om mygge. Og du skal sgu da ikke lægge væk på videoen. Hvem fanden kan du høre om mygge? Jamen, du har ikke engang givet videoen en chance. Du er Lord Christian. Nå. Ja! Nå, men i hvert fald til jer, der ser med her, så kan jeg fortælle, at jeg er ikke typen, der sådan vil kunne gøre skade på noget som helst levende væsen på den her jord. Altså, jeg føler personligt selv, at alt, der har en levende sjæl på den her jord, de skal have lov til at leve. Okay, måske fortjente Hitler ikke lige at leve. Altså, den der gasregning, han rendte fra, det er fandme ikke i år. Men seriøst, her forleden, der læste jeg, at mygge havde forudsat flere dødsfald end krig. Hvor mange gange har jeg ikke lige reddet en myg fra at blive brutalt myrdet af mine venner med de der mikroskopsglas, de prøver at brænde dem med? Nu skal du dø, min fine ven. Men seriøst, prøv lige at tænke over det næste gang, du vælger at tage i zoologisk have for at kigge på mygge. Hvem fanden tager i zoologisk have for at kigge på mygge? Det man snarere skal være varsom over nu, det er, at man skal fandme regelmæssigt gå i bad, fordi mygge, de er nemlig tiltrukket af sved. Så det skulle være utroligt, at han ikke var et myggeoffer i starten af et grønt slagter, hvor han var ved at tilberede grillmad. Han svedte jo kraftedeme som et vandfald, altså, og endda ned på de pølser, han var ved at lave. For fanden da, Svend, jeg havde lige lyst til noget pølse for helvede. Hvis vi dykker lidt nærmere ind i myggeemnet, så vil vi opdage, at der findes 3.500 forskellige slags mygge i verden. Så næste gang der er en, der spørger, hvordan vil du dø, min fine ven, når du er inde i sådan en mørk gyde, du ved, så kan du lige stå der. Jamen ved du hvad, jeg har lige 3.500 måder, jeg faktisk kunne dø på. Så kan du lige læse hele den der liste op af de der, du ved, myggearter der. Så har morderen, der spørger dig, hvordan du vil dø, i tid til at blive træt af dig. Der er for eksempel en, der hedder AIDS. Det lyder som AIDS. Det ville fandme ikke være rart, hvis dukket af den der. Og så er der en, der hedder Tuxia. Fuck de navne, mand. En sidste ting, jeg lige kunne komme på banen med, det er, at det faktisk er kun det kvindelige køn af mygge, der stikker. Så de kan åbenbart også have PMS. Stakkels de handkøn, der bliver slået ihjel, fordi folk de tror, de er farlige. Nå alle sammen, skal vi ikke se, hvad den danske befolkning har at sige om mygge? Når man ikke har set en eneste hele dagen, senere slukker man lyset og prøver at sove, og så kommer det der sjumlyd, og man har ingen anelse om, hvor den er. Tiny little assassin, I tell you. Når man kommer til at spise dem. De stjæler personligt fra mig. Det var da godt nok mygstisk. At den er fed og klør. Den klør. Den er swag. Det var alt, hvad jeg havde for jer i aften, drenge og piger. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så husk nu at like, del, kommentere videoen og tjek linksene ned i beskrivelsen. Skal vi ikke se, om vi kan ramme de 5.000 subscribers snart, fordi når vi rammer dem, så livestreamer vi nemlig, og det bliver med Rasmus Brohave. Så go, go, go! Ha' en fortsat god dag alle sammen. Jeg føler personligt selv, at alt... Altså, jeg for helvede da! Altså, jeg jeg ved det ikke. Jeg... Hej! Altså, jeg... Yes! Ja, det går godt i dag. Altså, jeg føler selv alt... Altså, jeg... Ah!